så lækker, at man kan ikke sige nej til mig. Og hvis man gør det, så kommer den her frem. Og et par joggingbukser og en blå trøje. Og dit nedslidte hår og dine blå øjne. Du skal ikke gå for mig. Jeg er ikke et monster. Jeg er ikke slem, synes jeg. Jeg er Rolanda. Hvem er du? Rolanda. Har stinket lidt. Det er mig. Hvem er det jo? Min mor siger, at det giver udslæt. Og hvis du går for mig, så kommer den her. Den er farlig, så gå for mig. Når jeg snart er 80.